plateau, hvor der er festfyrværkeri. Nu skal jeg bare vente en time på et uendeligt klart syn. Du får kvalme og så videre om 5 minutter. Skal du forberede dig på? Det er sådan starten. Feel the seat underneath you. Yeah. Feel yourself sinking down into it, enfolding you. It's a nice feeling. All you feel is a pleasant warmth and heaviness. Imagine you're at Eden. Imagine you arrive at Eden through the woods. What frightens you? I think he gives you too much medication. Dr. Wayne says you want me back home. I heard a sound, the cry of all the things that are to die. That's what fear is. Your thoughts distort reality. You have to have the courage to stay in the situation that frightens you. You shouldn't underestimate Eden. Alright. Jeg er så godt lige nu, altså, Clemen. Jeg skal ikke beskrive det. Prøv at beskrive det. Nej, jeg tror faktisk ikke, jeg vil beskrive det som plateau. Okay. Den her vingummi. Den er rød. Du ser, den er rød. Og forestil dig smage, som er rød. Jordbær. Hindbær. Altså lidt mere lys i smagen. Hænger sammen med farven. Så måden man beskriver smag og farve, eller smag på, hænger sammen med dens farve. Når jeg strækker, så bliver det lysere. Så tror du, at den smager lysere. Men når du er på det her, så smager det alt sammen dybt rødt.